Det er dejligt. Er der agurk i det her vand? Ja. Det er en god idé. Det gør det lidt friskere. Ja. Det er faktisk dejligt. Det skal jeg da huske. Altså, man putter agurk i pims, men jeg har aldrig fået det i vand. Ej, det er så lækkert. Det er skide lækkert. Ja. Det er sådan en frisk smag. Ja, også det agurk smager ikke meget. Nej. Kan man smage den ikke meget smag i vandet. Den kan man lige præcis smage. Det er super lækkert. Ja. Det skal jeg da huske. Jeg er så begejstret for, at du er her i dag, og velkommen til. Tak. Jeg ved ikke, jeg er sådan lidt starstruck. Det bliver virkelig sjældent. Jamen, det skal du ikke være. Det skal du ikke tænke på. Nej. Jeg er bare en dame. Ja, det ved jeg godt. Jeg ser bare sindssygt meget op til dig, og har virkelig fået meget inspiration af dig og dine bøger og podcast og hvad du ellers har lavet. Du har jo mange roller og mange titler. Ja. Skuespiller, filminstruktør. Ja. Foredragsholder. Ja. Forfatter. Ja. Jeg har ikke holdt så mange foredrag i år, fordi vi har skubbet dem alle sammen til næste år. Klart. På grund af corona, men ellers så plejer jeg faktisk at være ude og holde måske sådan 30-40 foredrag i løbet af et år. Og det er meget. Rundt i Danmark. Ja, men det er faktisk, det er meget der, jeg også får inspiration, synes jeg. Mm. Fordi det er tit, at jeg er ude og holde et foredrag om et eller andet, og så når jeg kommer hjem, så tænker jeg, at det her, det var noget nyt, vi talte om, eller hvis der er nogen, der har stillet et spørgsmål, så går jeg hjem og skriver det ned. Mm. Og så er det tit nogle af de tanker, som bliver til en bog. Fedt. Det er den vej rundt, faktisk. Ja, så du inspirerer også, men vi inspirerer dig. Ja, præcis. Det er jo ret fint. Præcis. Men hvordan vil du egentlig sådan selv beskrive dig selv? Altså, jeg tror mest lige øjeblikket, jeg tænker på mig selv som forfatter, fordi det er det, jeg mest gør. Og så laver jeg de der podcast med Marie-Louise Tyksen. Det har jeg stor, stor glæde af. Jeg er 23. Ja, det er en dejlig alder. Så ved du det. Ja, det er en dejlig alder. Jeg er 58. Ja. Yes, super. Så er der styr på det. Ja, fuldstændig. Hvis du nu skulle give dig selv et råd til Hella på 23, ja. Altså... Hvad, har du en idé om, hvad det kunne være, eller hvad der ligesom fyldte meget for dig dengang? Ja. Lige omkring, da jeg var 23, der skete der nogle ret vilde ting i mit liv, fordi jeg havde gået rundt i årene op til og været meget, meget forvirret over, hvad jeg skulle. Mm. Fordi at jeg ville egentlig gerne være skuespiller, og jeg havde søgt ind på skuespillerskolen én gang, og jeg var ikke kommet videre, og så blev jeg bare sådan helt, jeg skal ind, ikke, og hvorfor var jeg også så dum, at jeg overhovedet troede, at jeg duede til noget. Jeg fik simpelthen så mange, jeg gik helt ned af sådan mindreværdskomplekser, og jeg gav alt for hurtigt op. Ja. Så skete der jo det, som jo tit sker i vores liv, det er, at vi får ikke lov til at slippe. Så derfor så blev jeg lige pludselig ringet op og spurgt, om jeg ville være med i en forestilling. Jeg kendte Buster Larsens datter. Mm. Han spurgte, om jeg ville være med i en forestilling, som han skulle instruere. Kom jeg af mærkelig vej ind i det der teatermiljø igen. Og så var det, jeg fandt ud af, at jeg blev simpelthen nødt til at søge ind på den skuespillerskole. Mm. Og prøve igen. Og så søgte jeg ind, da jeg var 23. Mm. Og så kom jeg ind. Sådan? Ja, jeg kom ind. Altså, hvis jeg skal sige til mig, noget til mig selv, inden jeg kommer ind på den skole, så er det, du må simpelthen ikke give, du må ikke give op til det. Og du skal vide, at du er altså god nok. Mm-hmm. Altså, du er helt præcis god nok, som du er. Ja, det er jo et vildt godt råd, og det er jo også det, jeg prøver at leve efter selv, at sådan, åh, Laura, du er, som du skal være, du ser ud, som du skal, alt er meningen, altså sådan, it's meant to be, ikke? Jo. Men er det, altså, det er noget, du tror på nu, går jeg ud fra. Ja. Kan du huske, hvor gammel du var, før du virkelig var sådan, det er nødt til at være sådan her? Jeg tror, at jeg sådan deromkring, da jeg var 23, der havde jeg nogle fornemmelser af, at tingene var lidt anderledes, end jeg sådan, som jeg levede. Ja. Jeg havde sådan en gang med en fli, så kunne jeg lige pludselig sådan, eller du kender godt, når man kommer gående et eller andet sted, så lige pludselig en bestemt duft, der minder en om barndom. Yeah. Eller sådan. Nogle gange så er det også en duft eller en fornemmelse på huden, vinden på huden, som gør, at man lige pludselig kan mærke, livet er faktisk ret godt. Mm. Nu må jeg tro på det her. Den havde jeg den gang imellem, som var det på besøg, og så kunne jeg blive slået helt ud af kurs. Ja, det gør man jo også. Det gør man, ikke? Og det gør man, når man er ung, og det er også fint. Og så må man, så længe man bare prøver at finde tilbage igen. Ja. Du skal være skuespiller. Mm. Men nu kan du åbenbart ikke selv finde ud af det, så nu ordner vi lige sådan her, at der er nogen, der ringer og spørger. Vi sørger for, at der er nogen, der ringer, eller sender en mail, eller et eller andet. Og det er jo det, der er fedt, fordi alt, hvad jeg laver nu, og alt, hvad jeg er blevet til, det er jo også sket på nogle mærkelige måder. Præcis. Altså, jeg har aldrig gået uddannelsesvejen, og har aldrig vidst, hvad jeg ville, og så får jeg en mulighed, og så prøver jeg ligesom at sådan, okay, så går vi med det, indtil jeg går med noget andet, og du ved, ikke? Og det er jo fedt. Og nogle gange, så går man med noget, indtil der lige pludselig kommer nogle forhindringer, og så er der mange, der tror, at hvis jo større forhindringerne er, jo mere skal jeg kæmpe, og jeg skal købe, jeg henter en stige og kravler op over, sådan, og nogle gange, så skal man bare gå rundt om. Vi siger jo altid til unge mennesker, de skal
tage noget uddannelse og sådan noget. Det synes jeg da også, man skal, hvis man har lyst, og hvis det er det, der føles rigtigt. Mm. Men man skal ikke bare gøre det, fordi at det er en forventning i samfundet eller for ens forældre. Jeg tror ikke, man får det bedste ud af at blive puttet ned i en bestemt kasse. Jeg tror, man får mere ud af at netop sådan føle, mærke, se, finde ud af, fornemme, intuition, alt det her. Ikke? Og ligesom sådan, hvor meget vil jeg få ud af det her? Ja. Ikke så meget. Okay, så kunne det være, at jeg skulle noget andet. Ikke? Ja. Der kommer også udfordringer. Mm. Også der, hvor det er nemt, er der også udfordringer. Ja. Og det er jo ikke et spørgsmål om, hvis de kommer, det er mere, når, når kommer, de kommer. Ikke? Og det synes jeg egentlig er meget sådan beroligende at tænke på, fordi så er man ligesom sådan, jamen der kommer til at ske dårlige ting. Jeg får hårde tider i mit liv, og der er bumpy rides. Ja. Men hellere vide det, end at tro, eller sådan benægte det, og så blive blæst om kul, når det så opstår. Ikke? Og når der kommer de der bumps på vejen, ikke? Mm. Så tror jeg også, at man skal huske, at altså det, man lærer mest af i verden, det er altså netop det der med, når der er udfordring. Det er dejligt at have succes. Mm-hmm. Det er dejligt. Yeah. Det er dejligt at få komplimenter, det er dejligt at få... Men når man kigger tilbage på sit liv, eller når jeg kigger tilbage på mit liv, det, jeg har lært mest af, det var der, hvor der var noget, der sådan var svært for mig. Eller, hvad skal jeg stille op med det her? Yeah. Vi lige skal gøre det med det råd der. Yeah. Det er faktisk det, vi kom fra. Jeg tror, jeg vil sige til mig selv som 23-årig, at du skal tillade det, der sker. Mm-hmm. Og at når der sker noget, som er dejligt, så sig tak for det. Mm-hmm. Og når der sker noget, som gør ondt, eller gør dig vred, eller du synes, det er uretfærdigt, så tillad det. Prøv at lade være med at fortrænge det, eller undgå det. Tur at være i det, fordi når man går ind i det, og er i det, og kigger rundt, så finder man ud af, at det, jeg kan faktisk godt, det er ikke særlig rart det her, jeg vil også helst fri, men jeg har egentlig de kræfter, der skal bruges. Når det er overstået, så skal du næsten også sige tak for det. Mm. Det er det dårlige, der sker, så skal du næsten også sige tak for, fordi det gør, at du sidder her nu, og er det menneske, du er nu, og lige nu har du det godt. Yeah. Og det menneske havde du ikke været, hvis du ikke havde været igennem den der. Ja. Det der med, når du har oplevet noget rigtig slemt. Mm. Så når du ser, du kan simpelthen se andre mennesker, hvis du står nede i hjemme. Man har sådan nogle følehorn på en eller anden måde. Præcis. Ja. Du får kæmpe lange følehorn, og du kan simpelthen mærke andre menneskers smerte. Og nogle gange skal man bare lige gå forbi nogen og smile. Mm. Eller nogle gange kan man lige sende sådan en lille love. Ja, energi. Ja, boble hen i hovedet på dem. Ikke? Og man opdager, hvem det er, der skal have den, hvis man selv har været udsat for smerte. Så vi skal bare egentlig være taknemmelige over den smerte, vi oplever. Jo. Jeg tror også, vi alle sammen kender til, at man kan få i og så mange gode råd, og det er bare... Ja, altså, en lang tur. Hvad tror du selv, ikke, jeg ligger her. Står i det? Ja. Jeg skal bare ligge her på sofaen, og jeg skal bare se det dummeste fjernsyn, eller noget gammelt bagdyst fra sådan 5 år gammel bagdyst. Og bare ligge her. Ja. Og ikke gå i bad. Nej, og jeg skal bare ligge her og gå i rottefestival. Ja. Ja. Altså, det kommer altid gående lige op i hovedet på en. Så man kan, så kan man godt lukke øjnene engang. Men det skal forbi, og man skal kigge på det og klappe dem på ryggen. Altså, og så kan de fisse ud, så kan de nemlig gå væk. Og så har man set det. Ja, præcis. Mm. Har du mødt en person, som har betydet noget særligt for dig, eller en person, som har givet dig et eller andet råd, du bare kan huske? At du tænkte sådan, det der, det er godt, du lige fortalte mig det. En nabo på et tidspunkt, som hed Eva, som vi var, det var oppe i sommerhuset, og vi var ikke sådan, vi så os ikke særlig meget, kun om sommeren. Hun var 20 år ældre end mig eller sådan noget. Ja. Så sagde hun, man skal ønske det bedste for sin partner. Det betyder ikke, at du så skal have det næstbedste. Mm-hmm. Fordi din partner tænker selvfølgelig det samme. Fordi hvis begge parter går ind i parforhold med tanken om, ej, hvor vil jeg gerne være en god kæreste for dig. Det er jo de bedste parforhold. Ja. Så hvis der er for meget sådan ubalance, at den ene synes, at jeg gør alt for dig, og du gør ikke noget for mig, så har vi ikke løst opgaven. Mm-hmm. Det er det, der man gør, at man nogle gange tager på en ferie, selvom man, jeg vil godt have været til Zanzibar og ligge på en strand og bare og læse nogle tykke bøger. Ja. Men du vil virkelig gerne ud og vandre i nogle bjerge i Østrig. Ja. Det har jeg aldrig prøvet før. Nej. Det har jeg ikke prøvet før af gode grunde, fordi det har aldrig interesseret mig. Ja. Nå. Og nu går jeg ned i spejdersport og køber nogle terrængående støvler. Ja. Og så tager vi til Østrig. Ja. For det vil du virkelig gerne. Fordi næste gang tager vi bare til Thailand, fordi det vil jeg. Altså, at man hele tiden, at man nogle gange lige giver lidt ekstra. Mm. Det er faktisk et meget godt råd, som Eva gav mig. Nu er hun død. Og det var også hende, der sagde, hun sagde også en anden god ting. Hun snakkede om, hun skulle dø. Så sagde hun, ja, det er noget møg. Og det synes jeg var så dejligt. Ej, no. Hun sagde bare, at det var noget måde. Ja. Altså, det var ikke en tragedie eller forfærdeligt. Eller. Og det synes jeg er sådan et dejligt udtryk. Ja. Fordi nogle gange kan de største smerter egentlig godt betegnes som noget møde. Mm. Og det bliver jo ikke, altså, det bliver ikke bedre af, at du kalder det noget fucking lort. Nej, eller sådan noget. Det er jo det samme. Ja. Og så der er noget dejligt sådan rundt.
ja. Og blødt over udtrykket noget møg. Det kan vi godt, det kan vi godt have i vores liv, at ja. Der var noget møg der. Det kan jeg godt lide, det udtryk. Ja, og du bruger jo generelt, tænker jeg, ret meget humor, når ja. Du både forklarer ting og også kommer med alle de her råd. Og du har lavet Parmacherien, som er min yndlingsbog, og som jeg har fået rigtig meget ud af, især fordi du har lavet den her regel, der hedder Rup og Stop. Ja. Det kan godt være, det lyder virkelig åndssvagt og sådan starstruck-agtigt og sådan, ikke? Men det har virkelig, altså virkelig ændret hele mit syn på min egen krop. Ja. Og jeg bruger den hver evig eneste dag. Det er jeg glad for. Ja. Ved du hvad, den regel, det synes jeg er den vigtigste regel i hele Parmacherien. Ja, for det var mit næste spørgsmål. Ja. Ja, men det er den vigtigste. Det var en, der kom til mig. Ja. Jeg var ude at holde et foredrag, og så lige pludselig så hørte jeg mig selv sige rup og stop reglen. Mm-hmm. Fordi jeg lavede den der øvelse med, at folk skulle mærke efter, om der var nogen, de hellere ville være. Ja. Og så opdagede vi, at det var der ikke. Nej. Og så blev vi alle sammen helt stille i den der sal. Ja, og bare lige til dem, der ikke har hørt reglen. Vil du så ikke lige prøve at forklare den? Jo, rup og stop reglen, som jo kom på besøg, det er den regel, der handler om om misundelse og om mindre værd. Den handler om, at man går rundt og kigger på andre og synes, at de har alting, og man har ikke. Og man har selv noget tyndt pjaskehår, og de er virkelig dygtige i skolen og har en sød kæreste, og man har selv ingenting. Og man føler sig, det er det, der man føler, at man har stået bagerst i køen. Yeah. Og så laver man den råb og stop-reglen, hvor vi siger, okay, du må vælge en af dem, du render rundt og misundelig på. Mm. Hende, du er mest misundelig på. Mm. Og så må du bytte med vedkommende, men det er rup og stop. Og hvis vi nu tager, for eksempel, vi tager en eller anden berømt skuespiller, eller Beyoncé, eller et eller andet, så okay, du må godt, du kan godt få hendes liv, du får hele hendes liv, du bor i hendes hus, du er gift med hendes mand, får hendes børn, hendes krop, hendes hår, hendes talent, og hun får alt det, der er dit. Mm. Hun får dit liv, din familie. Alle mine minder. Alle dine minder. Ja. Alle dine billeder i fotoalbummet. Alle de gange, hvor der er nogen, der har holdt dit hår, mens du kastede op, da du var lille. Og også sikkert, da du var stor. Nu holder man jo aldrig rigtig op med. Alle dine elskede veninder, alle de mennesker, som har været der for dig i dit liv. Altså alt. Vi vil ikke hellere være nogen andre. Vi vil alle sammen egentlig hellere være dem, vi er. Vi vil godt, nogle gange vil man gerne have et eller andet, som en... Ja, lige sådan gå og plukke lidt. Vi vil gerne gå og plukke lidt i andres liv. Ikke? Så tager jeg lige de der ben, og tager lige den der sangstemme, og så tager jeg lige de der tænder osv. Vi vil ikke have hele pakken. Vi vil ikke have råb og stå. Det vil sige, at vi er de rigtige. Vi er dem, vi skal være. Mm. Godt, at vi skal forbedre et eller andet, eller gøre noget på en anden måde, eller have noget mere skabsplads. Klar. Men vi vil ikke hellere være Beyoncé. Nej, altså lige præcis den regel, den har bare hjulpet mig rigtig meget. Og jeg så også, nu du har jo lige skrevet en ny bog også. Ja. Tillykke med den. Ja, tak skal du have. Men der beskriver du faktisk også noget, som sådan ramte mig ret meget, og noget, der fik mig til at grine rigtig meget. Og det var det, du talte om, at unge mennesker har det svært med deres krop, og de er bare ikke særlig gamle, før at de tror, de er forkerte på alle mulige måder, både drenge og piger. Ja. Og du beskrev, at noget med et mellemrum mellem benene. Thigh gap. Ja. Præcis. Ja. Og det er jo noget, jeg har stræbet efter i alle mine teenageår. Ja. Men det sjove er, at når jeg ser billeder af mig selv, fra da jeg gik i børnehave, der havde jeg det heller ikke. Nej. Og jeg var ikke overvægtig. Nej. Det er bare ikke sådan, min krop er bygget. Nej. Og det er cool nok at have det. Der er slet ikke noget i vejen med det. Det er så fint. Men det er bare sjovt, for du beskrev, hvad skal man bruge det til? Hvad skal man bruge et mellemrum mellem lårene til? Skal vi bruge det til opbevaring? Skal vi bruge det til opbevaring? Man kan have en bog, sådan eller hvad? Der er ikke noget galt i at have det. Det er fuldstændig rigtigt. Der er nogen, der skabt sådan. Præcis. Men hvorfor skal vi stræbe efter noget, som vi ikke skal bruge til noget? Det er det. Vi skal ikke bruge det til noget. Nej. Eller det der med drenge, der har en sådan et let fold, som er super pæn. Ja. Den er der også nogle piger, der har. Den er super pæn. Der er ikke noget, og vi elsker det. Nej, ja, vi elsker det. Vi elsker det. Vi kan bare ikke alle sammen have det. Vi kan bare ikke alle sammen have det. Nej. Og det skal vi heller ikke. Mm-mm. En ting, som jeg tænker nogle gange på, bare vi kunne speede processen lidt op, så man kunne nå at blive lidt gladere for sin krop lidt tidligere, mens den stadigvæk er ung og fast og spændstig og fuld af krudt og kraft. Mm. Der er det jo næsten der, hvor man er mest ked af det. På et tidspunkt så havde jeg hængt sådan nogle billeder op på køleskabet af mig selv, hvor jeg har sådan, der var nogen, der var 18 år, så var der sådan en kunstfotograf, der skulle tage sådan nogle nøgenbilleder af mig, hvor jeg kom ud af et, sådan et skab, og det var noget med, at jeg kom ud af et skab. Jeg ved ikke, hvad det var. Men altså, det var, og de er meget flotte. Og jeg er helt musetynd og lille og med sådan noget stort hår. Nu, når jeg ser dem, så har det sådan en lille skat. Mm. Hvad var du ked af? Ja. Og da jeg så de billeder, der synes jeg bare, min lår var for store. Ja. Og jeg synes også, mine bryster var lidt forkerte. Ja. Og når jeg kigger på de billeder nu, så tænker jeg bare, der er ikke noget, der er forkert der. Der er ikke noget som helst forkert ved den krop. Nej. Det er jo det, der er så mærkeligt, det er, at man bliver faktisk nogle gange gladere for sin krop, når man er over 40. Mm. Så har man det sådan, den har tjent mig tro, og jeg har født et barn, eller hvor mange børn man nu har født, jeg har ammet dem, og jeg har brugt min krop til at beskytte. Og sådan. Man har et andet sådan taknemmelighedsforhold til sin krop. Det kan godt være, at der er nogen, der har spidseknæ,
og jeg har lidt mere buttet knæ, så takker vi for det. Mm. Det var da dejligt. Så er det lidt nemmere, hvis man skal sidde på knæ og male nogle paneler, så gør det ikke lige så ondt, som hvis det er helt spids. Det er ikke noget med, at dem med fejgab så skal have skæld ud. De skal bare, de har et sted, hvor de kan sidde og sætte et fyrfærdslys, eller jeg ved ikke, hvad man skal bruge det til. Men det er dejligt for dem, og så dem, der ikke har det. De har noget dejligt blødt. De har noget andet. Så hvis I kunne prøve at bruge den der råbestopregel, og lad være med at sådan... Fordi nogle gange så kommer man også til, hvis der folk har noget, man gerne vil have, og synes, ej, hvor er de flotte, og sådan vil jeg gerne se ud. Så kommer man også tit til at lede efter fejl hos dem, fordi man gerne vil lave en eller anden form for balance. Ja, præcis. Det skal være fair. Ja, det skal være fair. Ja. Og det skal vi prøve at lade være med, for vi skal huske, at det kan godt være, du skal lade være med at finde fejl. Selvfølgelig har hun nogle fejl. Mm. Selvfølgelig har hun også nogle problemer i sit liv. De er der i forvejen. Du behøver ikke at finde dem og lede efter dem, fordi hun måske er smuk, eller du synes, hun er smukkere end dig, men glæd dig over hendes skønhed. Mm. Det er jo nemt nok at sige, for nogle gange, så bliver, især hvis det er noget med en eller anden fyr, og så kom hun bare ind foran med de der bryster og de der lange øjenvipper, så stod jeg bare der og følte mig helt dum og grim. Men i virkeligheden er det jo bedre, vi er til at rumme andre menneskers skønhed og deres fejl, jo bedre er vi til at rumme os selv. Mm. Der er smukke mennesker, som stråler, der er også smukke mennesker, som er helt, sidder helt lukket. De er stadigvæk objektivt smukke, men du har ikke lyst til at gå hen og sætte dig ved siden af dem. Mm-hmm. Og så er der mennesker, som sidder og griner med deres gule tænder, altså, og mærkelige ulede hår, og du har bare lyst til at, ej, skal vi to ikke... Ja, det ser sjovt ud derovre. Fandme sjovt, ja. Der ser sjovt ud over ved det bord, ikke? Ja. Og det er jo også en erfaringsting, og det opdager man jo også i forhold til kærlighed og sådan noget. Altså det der med, nogle gange så bliver man forelsket i noget, som er sådan objektivt meget sådan smukt. Mm. Ej, hvor er det? Og så får man helt mindre værtskompleks, så er man nødt til at sidde helt stille og suge tunge bag tænderne, for det er mange, hvor man er dobbelt af. Ja. Så kan det også blive for anstrengt, og så nogle gange så bliver man bare forelsket i nogen, og tænker, hvor ser de mærkeligt ud. Men nu når jeg kigger ordentligt efter, så ser de mærkeligt ud på den lækreste, dejligste måde. Kærlighed gør jo andre mennesker smukke. Ja. Og altså, energi og udstråling, det betyder altså bare lidt mere, end man går og tror, når man måske er 15-16 år, ikke? Jo. Ja. Hvorfor tror du egentlig, at der er så mange unge, der sådan især har det der billede af, altså et negativt billede af dem selv og deres kroppe? Altså, jamen, der er jo ekstremt meget konkurrence i vores samfund. Mm. Og det har der sådan set altid været, kan man sige. Der er jo, altså helt biologisk er der noget konkurrence mellem hænder. Hænderne skal have den hund, der er bedst til at føde børn, og hunderne skal have den hand, som er bedst til at beskytte deres afgræsser. Det er jo biologi. Yeah. Og hvis der for eksempel er adgangsbegrænsning på en uddannelse, så gælder det om at have det højeste snit. Klart. Og så er der selvfølgelig de sociale medier, som er... Og når du siger, at du vokser op med sociale medier, så synes jeg altså... Så får jeg lyst til at neje for dig, fordi jeg ved, hvor hårdt det også må have været. Fordi det er lidt, jeg sådan ligesom, at det kommer så sent ind i mit liv. Jeg har jo nået at danne min personlighed og cirka, hvad jeg mener. Og jeg bliver også påvirket af det. Og jeg er jo en gammel dame, så jeg tænker på, at I må være meget påvirket af det. Og det har I været, det kan også sige min datter, at gang imellem, så har min datter sagt, nå, nu jeg er ikke på Instagram. Jeg siger, nå, jeg har lukket min. Men jeg kan ikke tåle, siger hun. Jeg kommer til at lidt ligge for meget og sammenligne mig selv med andre mennesker. Ja. Sådan havde hun det, da hun var yngre. Ikke? Jeg er jo 23, så jeg kan jo godt huske tiden før Instagram, men jeg fik det, da jeg gik i folkeskole. Ja, præcis. Hvor meget ved man, når man går i 8. Altså, det er bare ikke særlig meget, vel? Nej. Jeg tænker virkelig på dem, der er yngre end mig og mine følgere, at sådan, det må være så tøft. Ja, jeg hørte engang en lille pige, der sagde til sin mor, sådan, mor, så lagde jeg det der billede ud, og så fik jeg så mange likes, og så fik hun nærmest lidt ros for det. Mm. Og så fik jeg også sådan her, det ved jeg ikke, om jeg tror, jeg er godt. Altså, jeg var jo på Instagram i 2 år, før jeg havde opdaget det med likes. Jeg troede bare, man lagde et billede ud, og så kunne andre se det, og så kunne man se deres billede. Jeg havde ikke opdaget, at det betyder, at det havde jeg ikke set. Jeg havde nok ikke haft briller på. Så jeg synes, det var smart hyggeligt med Instagram, men det var sådan, jeg forstod ikke, hvad problemet var, indtil jeg fandt ud af det der. Gud, det er simpelthen, fordi man er inde og tjekke, og så lægger folk et billede op, og så hvis de ikke får nogle likes, så sletter de igen, fordi... Og jeg blev helt stresset og tænkte, gud, så det der kan jeg godt se, kan være et problem. Men måske også lige minde sig selv om, at det, der er på Instagram, ikke er virkelighed. Det er ikke virkelighed. Altså, den bruger jeg nogle gange, hvis jeg sådan scroller, og jeg bliver sådan helt for, det er de bedste ting for deres uge. Det er de bedste ting for deres år. Det er det redigerede liv. Og det er de positive ting, ikke? Jo. På et tidspunkt havde man sådan, er alle på ferie hele tiden? Ja. Du kender godt, når man får det sådan, er alle på ferie? Jeg er den eneste, der ikke er på ferie. Ja. Og nogle helt lækre brune ben og noget rosé og noget... Ja. Udsigt og sådan noget. Altså på den måde har det været meget godt med corona, fordi vi alle sammen gået rundt derhjemme og blevet helt grå i hovedet og blevet tykke og mærkelige. Du har fuldstændig ret i, det er ikke virkelighed. Det er nok meget vigtigt at sige, men derfor skal vi stadigvæk, synes jeg, opfordre til klart.
del lige noget rigtig virkelighed. Yeah. Del noget. Og det er ikke fordi, jeg synes ikke, man skal, der er jo også nogle gange, hvor jeg er på barsel, og jeg har det virkelig dårligt, og det er heller ikke kun at se sådan nogle billeder. Nej. Altså man vil også gerne se et billede af et barn, der lige er, ligger, lige er blevet puttet og sover, som en mor, der har vasket hår. Ja, det gider vi da også godt at se, men vi, bare gerne, vi vil godt bare dele noget mere af virke, altså, yeah. det virkelige, mm. når folk får det sådan her. Mm. Det der kan jeg ikke leve op til. Nej, det kan de heller ikke. Nej, præcis. Det er der ingen, der kan. Ingen af os, der kan. Nej. Det kan jeg huske i gamle dage, hvis jeg skulle. Jeg har nogle gange været med sådan nogle, du ved, bo bedre eller et eller andet, som har fået lov til at komme op i min lejlighed og tage nogle billeder, hvor så er der kommet en stylist ud og sådan lagt sådan en bog, og så ligger der sådan et tørklæde der, og så ligger der, så står der sådan, så står jeg over i hjørnet og kigger ind, og så, når man ser billederne, tænker man, wow, hvor bor jeg pænt. Ja, sådan bor friske blomster hele tiden. Sådan bor jeg overhovedet ikke. Og pludselig er det lige præcis det her hjørne, fordi det der er nede i den anden ende, der ligger alt vasketøjet og rodet og skrig og skrål. Ikke? Jo. Faktisk en god sætning. Det er ikke virkeligheden der. Mm. Har du et mantra, du sådan siger til dig selv og bruger til noget godt for at minde dig selv om et eller andet? Ja. Altså jeg har jo nogle i forskellige situationer. Jeg har jo bare et, der hedder tak. Ja. Altså det er jo faktisk et mantra. Altså jeg takker, sådan takker for ting. Også på forhånd. Altså næsten på forhånd, tak. Så tænker jeg bare sådan generelt i mit liv, tror jeg meget. Altså når jeg vågner om morgenen, så tænker jeg, tak for den dag, der er, ligger foran mig og venter. Og det har jeg ikke altid gjort. Nej. For da jeg var yngre, der tænkte jeg nogle gange, åh nej. Mandag eller onsdag eller, nej. Der bliver ved med at komme flere dage. Jeg overgår ikke, og det regner, og jeg skal cykle i modvind hen over lange broer. Mit liv skal ikke overstås. Så selv hvis jeg står i en kø, så prøver jeg at finde et eller andet mere, altså, så kigger jeg på folk. Altså jeg sådan, så fylder det ud med noget rigtigt. Ja. Så jeg aldrig nogensinde føler, at jeg spilder min tid. Hvis jeg nogle gange skal jeg køre meget langt, hvis jeg skal ud og jeg skal til Aalborg og holde foto, så skal jeg måske køre langt i bil, så hører jeg noget podcast, eller hører noget svært på engelsk, så jeg får et bedre sprog. Så jeg føler, at jeg sådan, bruger det til at uddanne mig, eller tænke nogle vigtige tanker. Jeg vil ikke være med til at føle nogensinde, at jeg spilder min tid. Nej. Så prøv at tænke på, hvis man vågnede en morgen og tænkte, nej, altså bare den her dag overstået. Og tænk, hvis der skete noget. Ja. Tænk, hvis det var den sidste dag i ens liv. Ja, det ville være så ærgerligt. Og man så bare gået rundt og synes, at bare den snart var overstået. Ja, det var den så, fordi man fik en potteplante i hovedet, som nogen tabte ud af 4. sal. Det ville være ærgerligt. Jeg synes, det er godt, det du siger med at vente og sådan noget. Fordi jeg var engang ude at rejse i 8,5 måneder. Ja. Primært i Asien. Og der er det jo en helt anden kultur. Ja. Og der fik jeg godt nok lært meget. Altså det der med, at der er ikke noget tid og sted på samme måde, som der er her i Skandinavien. Og det gjorde bare nogle gode ting for mig. Så da jeg kom hjem fra den rejse, så har jeg også besluttet mig for sådan, at når jeg står i kø, så laver jeg vejrtrækningsøvelser. Så sørger jeg for, at nu får jeg lige trukket vejret ned i maven. Og super hvis jeg står her i lang tid, så har jeg bare trukket vejret korrekt i lang tid. Jeg tænker, at du ikke virker som en, der er særlig bange for at fejle. Og du ikke er så bange for at gøre lidt grin med dig selv, og sådan, hvordan har du det med det? Jamen, hvordan gør du det? Jamen, jeg tror faktisk, det er rigtigt, og det har noget med hinanden at gøre. Ja. Altså, det der med, at man, altså, meget handler om forfængelighed. Og man skal ikke sige, at det handler bare om forfængelighed, for forfængelighed kan være en meget, meget sådan, vigtig faktor i ens liv. Mm. Men hvis man på et tidspunkt prøver at give lidt slip på den, og så siger, hvad sker der så? Mm. Hvad sker der så, hvis jeg også deler der, hvor det ikke går godt. Hvis jeg virkelig gerne vil prøve et eller andet, men jeg ved ikke, om jeg kan, så kan man jo, som jeg også selv har gjort som ung, så lad være med at prøve, fordi jeg skal i hvert fald ikke nyde noget. Ja. Det bliver man ikke glad for. Nej. Det bliver man simpelthen ikke glad for. Mm-mm. Man kan godt få et liv, hvor man ikke begår fejl, men så bliver det bare inde på, midt på, altså på sådan mærkeligt, man kommer aldrig ud i yderpunkterne, og man kommer aldrig ud der, hvor man virkelig lærer noget om sig selv. Ja, man går måske også glip af meget. Præcis, man går glip af alt muligt sjov, og man går også glip af alt muligt læring. Mm. Det har du sikkert prøvet, fordi det har man prøvet, når man er ung. I gamle dage, når man havde papirbilleder. Ja. Eller hvis der var nogen, der havde taget billeder til en fest, og man så billederne bagefter, hvor man havde sådan, ej, hvor er jeg grim på det billede? Ja. Ej, hvor er jeg grim på det billede? Hvorfor har I ikke smidt det ud? Og sådan folk, du ser da meget sådan, ser du altså ud, når du danser? Ja. Ej. I gamle dage, der klippede jeg de dårlige billeder i stykker. Hvis jeg havde været på sociale medier i gamle dage, så havde jeg slettet altså alt, hvad jeg havde kun lagt. Fjernet sikkert, tag. Alt muligt. På et tidspunkt, så det der, jamen sådan ser du faktisk ud, når du slapper af, når du ikke trækker maven ind. Eller griner. Eller når du griner, og man kan se helt din brøvl, man kan se helt ned i din mavemund. Men se, hvor sjovt du har det der. Præcis. Dine venner kan godt lide dig, når du griner på den der måde. Så det hele, det står ud af dig. Hvad er det vigtigste? Er det at have det dejligt, at have det sjovt, og være glad, og udvikle sig, og være et menneske? Eller er det at ikke at begå fejl, og holde sig på den her smalle sti, hvor der ikke er nogen, der kan sætte deres fingre på noget, man gør, fordi alt egentlig er ret perfekt. Ja. Hvor tror du, man har det sjoveste? Ja.
Hvor har vi det sjovest? Ja. Hvor har vi det dejligst? Hvor føler vi os mest trygge? Mm. Og hvor er vi sjovest for andre mennesker at være sammen med? Mm. Fordi folk, der ikke begår fejl, er ikke særlig sjove at være sammen med. Mm. Før man lærer at grine højt af sig selv, reelt slå sig på loven og dø og grine over, ej, sagde jeg det. Nej. Er det, gjorde jeg det? Nej. Oh, jamen, det gjorde du, og det sagde du, og vi er her stadigvæk. Mm. Og vi har det godt. Ja, vi overlevede. Og tænk, hvis vi ikke har haft den historie at fortælle sammen, så vi faktisk også skaber noget sammenhold i den her gruppe. Ja. Fordi du gjorde til gengæld det der, den der gang, vi var på den der ferie. Ej, kan du huske den gang, hvor du... Ja. Det er skide sjovt. Og også i forhold til uddannelse. Jeg meldte mig på det forkerte studie. Mm. Nå. Men så må du melde dig ud igen. Ja. Altså, der er ikke nogen, der er døde. Så må du starte... Jamen, tager jo spild et år. Ja. Du bliver nok 113 med alt det fluorskylling, I har fået, ikke? Jo. Altså alt det sunde mad. I bliver rigtig, rigtig gamle. Et år er ikke særlig meget. Nej, et år føles så meget, når man er 20. Ja, ja, det gør det. Det kan jeg godt forstå. Og en sommer, en coronasommer, føles sig rigtig, rigtig meget. Ja. Det er jo ikke så slemt for sådan nogen som mig. Vi kan jo, altså, vi kan jo ikke huske de sidste 5 sommer fra hinanden. Nej. Jeg forstår det godt. Det er fejlene, der giver... Det er dem, der giver... karakter og krydderi på ens liv. Og det betyder... det er et godt billede, synes jeg. Fordi det svarer til, at man bare drikker kogende vand. Ja. Hvor det sådan... Ja. Kunne det ikke være lidt mere lækkert, at der lige var nogle krydder og urter? Ja, præcis. Og så var der lige puttet det her, og lidt salt og sådan. Ellers så sidder vi jo bare og drikker kogende vand. Ja, præcis. Og sådan fik vi varme. Ja, ja, det gjorde vi. Og det var sikkert også sundt, men må det godt lige smage noget? Godt. Nej. Ja. Og folk, der har noget, netop noget, nogle smagsstoffer og nogle krydderier i deres liv og i deres bagage, er jo bare 100 gange sjovere at være sammen med. Mm. Jeg laver podcast med Marie-Louise Tyksen, og nogle gange fortæller hun nogle historier, hvor jeg sidder. Dør, hun fortæller mig en eller anden rigtig pinlig, hun har sagt til en eller anden tjener på en café, hvor jeg sidder sådan, sagde du det? Jeg sagde han sådan, nej, hvor er det flot, og vi har dør rent, og jeg elsker hende meget højere nu, fordi hun fortæller den historie, fordi, ej, det kunne jeg også godt have fundet på, ej, hvorfor? Nej, hvor er det pinligt. Og det gør jo, at vi skaber tæthed. Ja. Man kommer tættere på andre mennesker. Hvis man Men det gør jo også, at I er super interessante og sjove at lytte til. Fordi at når I fortæller ting, så kan man jo også godt tænke, det minder om den gang jeg selv, præcis. Bum, bum, bum. Og, sådan. Og igen, det er jo det, der skaber det der. Man skal tage ned fra godteposen, ikke? Ja, præcis. Ikke? Man skal ikke kun fortælle om, at så kom jeg ind ad døren, og så kiggede alle, og så sagde de sådan, og så vinkede jeg, kastede nogle guldmønter i krams. Hvad skal vi bruge den historie til? Og hvad så? Ikke noget andet end det så pissegodt ud. Men det var da sjovt dengang. Jeg gled. Ja. Altså, fordi jeg lå et eller andet, så min hæl så nærmest gik i spagat. Ja. Landet foran bardisken i spagat, og kunne ikke komme op igen. Fordi min bukser bare... Bla, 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 og så mødte jeg en, der hed da, da, da. Mm. Det er altid dejligt. Altså, vi kan godt lide sådan nogle. Og vi kan også, det er også derfor, det er bare sjovt, når man har blivet igennem. Ja. Så bare... Endelig få taget et billede og lagt på Instagram. Men i det hele taget med at fejle, så var jeg, har jeg valgt den rigtige kæreste? Har jeg valgt den rigtige? Bor jeg det rigtige sted? Er jeg den rigtige type? Det ved vi ikke. Prøv dig frem. Altså, prøv dig frem. Hvad føles godt? Og så skal vi huske, at de gange, hvor vi tager beslutninger med vores forfængelighed, om det kunne være fedt at have sådan en kæreste, som har den uddannelse, så skal vi bo der, og sådan, så får vi sådan nogle børn, og så skal jeg have sådan noget hår, og så skal vi have sådan et køkkenbord. Ja. Ja. Men er der koldt? Mm. Der skal fandme være varmt. Fordi ellers er det bedre med ham der, den mærkelige, med det mærkelige hår, og et hjemmelavet køkkenbord, og nogle troldebørn, der løber rundt. Og der føles helt varmt. Mm. Det er meget bedre. Ja, og som elsker dig, og som får dig til at grine hver dag. Præcis. Ja. Præcis. Det giver så god mening. Og så kan det godt være, at I ikke er lige så pæne på billeder, som du havde været med ham derovre. Ja, ja. Men der var til gengæld iskold, ikke? Jo, det er det. Ja. Og det tror jeg også, man kan mærke og se. Og det er jo bare fedest at have det godt. Altså, ja, det. Og det skal vi også lige huske. Ja. Det er helt banalt. Men det er da meget bedre at have det godt, end at have det dårligt. Ja. Og det er jo ikke noget med, at vi skal leve op til, at vi skal have det godt hele tiden, fordi det er en konkurrence. Men hvis du kan mærke, jeg er ked af det hver morgen, jeg går hen på det der arbejde, så skal jeg da heller ikke derhen. Nej. Så skal jeg da finde noget andet. Ja. Ligesom vi snakker om, man aldrig spiller heller ikke tiden i en kø, fordi så trækker man vejret, det er rigtig godt. Mm. Faktisk et rigtig godt råd. Man kan sige, at der er noget, der er spildt, hvis man nogle gange tænker, nu har jeg jo spildt et år. Ja. Ellers har jeg jo spildt et år. Ej, jeg gør lige den her uddannelse færdig. Ja. Jeg bruger 3 år til på den. Ja. Så har du spildt din tid. Ja. Du har ikke spildt et år. Nej. Fordi du skifter. Det er ikke at spilde. For du havde lært noget der. Og du har i hvert fald under andre omstændigheder lært, at det ikke er det her, du skal studere. Ja. Så det er ikke at spilde sin tid. Men hvis man tænker, nu kan det ikke betale sig. Og nu har vi været gift så længe, så det kan ikke betale sig. Og vi må hellere blive sammen. Og der er iskoldt. Mm. Så spilder du altså resten af dit liv. Ja. Eller jeg bliver på det her arbejde, fordi der er jo kun 5 år til, at jeg skal på pension. Så er der altså også nogle folk på min alder, der tænker, jeg får det sådan helt. Du må ikke spilde 5 år på det arbejde, hvis du ikke har det godt.
Yeah. Er du sind, kan du se at komme væk, så må du hellere gå på landevejen og slippe knive og sakse og stå med en lirakasse. Du må da ikke spille 5 år. Tænk dig, nu du dør om 6 år, så er det... Nej, det må vi ikke spille. Det er at spille sin tid. Mm. Det giver så god mening. Og jamen, altså Hella, tusind tak, fordi at du vil være med. Selvfølgelig vil jeg. Jeg er så glad for, at du vil komme. Det er virkelig en stor dag for mig, fordi at jeg sagde også til mig i dag, sådan, jeg føler lidt, at jeg skal møde Gud. Altså. Men tak, fordi jeg måtte komme. Selvfølgelig. Det var meget hyggeligt at tale med dig. Ja, synes, det er jeg glad for. Meget kloge ting. Jeg skal huske det der med vejrtrækningsøvelserne. Ja. Jamen, det er godt, vi kan inspirere hinanden. Ja, det er jeg glad for. Mm. Det kan vi på tværs af alder. Ja, tak. Tak for det. Namaste. Ej, det var da hyggeligt. Ja.